Ej, det er sandt for dig, mor. Du skal udstille som en, der er virkelig dårlig. Ja, men det er sådan, er det. Jeg laver marcipanroser til bryllupskage på lørdag. Hvordan synes du selv, det Ja, det går ikke særlig godt. Det er simpelthen så svært. Jeg tror, Det er bornholmsk. Det duer ikke. Og du afbryder mig. Jeg kan ikke snakke bornholmsk. Det er jo ikke en bornholmsk video, vel? Hvad skulle du ikke have fri? Jo, men ved du hvad? Jeg prøver at sidde her og finde hoved og hale i det her skatteløg der. Og jeg fatter virkelig ingen lyd af det. Skal jeg tage over? Eller skal jeg prøve? Det må du godt. Ja. Ved du det? Ja, selvfølgelig. Ved du hvad så? Så henter jeg en pizza. Ja. Og så behandler du de tal her. Jeg må ikke banke i bordet. Var dit ansigtsudtryk der? Så kan du bare holde den, så den peger ind, ikke? Ja. Fordi så er klippene kommet til at passe sig. Men så flyt dig, når man gør det, jeg ved, hvor det er galt med den. Kan du det? Jeg skulle... Nej, ja, vi tager bare nogle gange. Der er jo lige den her forbinding her. Den har du snavset godt. Ja, det er jo sildeben, kan du nok se. Ja. Og hun plejer at starte fra neden. Ja, nu er det så sildeben op fra og ned. Ja, hvad er der til dig? Jeg bliver nødt til at tage helt op, hvis du får et Jeg har blå. fri i morgen. Nå, hvis du skulle få et blok. Ja, hvis jeg skulle få et blok. Hør du, vi gør lige om. Prøv ikke. Ja. Og... Værsgo. Nej, vent med at kigge på Cecilie, så hun Det må jeg ikke. Jeg har ikke glemt det her. Godt, jeg ikke er skuespiller. Ah, Det er du snart. ah.